Vi har fossile brændstoffer og vedvarende energi over hele verdenen. Men hvad er fossile brændstoffer og vedvarende energi egentlig? Fossile brændstoffer er primært kul, olie og naturgas. Fossile brændstoffer er ikke en vedvarende energikilde, da processen tager flere millioner af år. Så når lagerne af kul, olie og naturgas er brugt op, er det slut. Kilden er ikke vedvarende. Ca. 80% af verdens energibehov bliver dækket af kul, olie og naturgas i form af produktion af elektricitet, produktion af industriprodukter og kemikalier. Plastik er fx lavet af olie. Afbrænding af fossile brændstoffer frigiver store mængder af CO2. Dilemmaet er, at CO2-udslippet skal falde, samtidig med at efterspørgselen på fossile brændstoffer stiger, især i den vestlige verden. Vores primære vedvarende energikilde er solen. De her kilder kaldes vedvarende, fordi de modsat fossile brændstoffer ikke er bygget op igennem millioner af år, men fordi det er en kilde, der er der konstant. Tag for eksempel solenergi. Den kan omdannes til mange andre energiformer. Når solen opvarmer luften, stiger den varme luft til værs, mens den kolde luft fylder tomrummet, der bliver tilbagelagt. Der bliver derved skabt vindenergi. Den her vindenergi kan så omdannes til bølgeenergi. Når vinden rammer havet, skabes der bølger, og derved bølgeenergi. Et af de steder vedvarende energi bliver brugt meget er solceller. De bliver brugt til at opsamle solens varme og omdanne varmeenergien til elektrisk energi. Problemet med at skulle udskifte de fossile brændstoffer er penge og hele et samfunds infrastruktur. Det var lidt om fossile brændstoffer og vedvarende energi.